Hej og velkommen til. I dag der skal vi snakke om Lovert, og så vil vi gerne demonstrere en rengøring af Loverts hjul. Det er vigtigt, at man lige gennemgår hjulene regelmæssigt og udfører den her rengøring. Hvis der sidder skidt rundt om hjulene, så kan det nemlig påvirke Loverts kørsel. Lige nu er hjulene selvfølgelig inde, fordi Lovert står på stillestående tilstand. For at få hjulene frem, så er det nemmest, hvis vi kører den over på den kørende indstilling. Når hjulene kommer frem, så vipper vi hornet tilbage. Vi starter med det lille hjul her bagpå. Når man skal have hjulet af, så placerer man bare 2 fingre på siden og trækker lige så stille. Nu kan vi skille det ad ved at trykke ind på den blå lille del og trække den øverste del af. Nu kan vi skille den her del ad og få hjulet frem. Ved det her hjul er det vigtigt, at man renser begge sider for skidt og hår, der har været kørt rundt om. Når det er rent igen, som det her er lige nu, så samler vi det bare på samme måde igen. Vi placerer den hvide top ovenpå, klikker og kan nu vende hjulet sådan her og klikke det ind på plads igen. Rengøring af de 2 store hjul vil vi demonstrere her på den ene side. Det er nemmest her, hvis man tager dragten lidt af Lovert. Så bagefter kan man vippe det bløde stof tilbage og finde låsemekanismen, som gør, at vi kan få den her af. Trækker den her ind. Den kommer ud her, så kan vi åbne ind til hjulet. For at få hjulet frem, så åbner vi for den her ved at vippe den her frem. Så åbner den selv, og vi trækker siden væk. Så kan vi tage hjulet ud, lige så stille her. Her er det også vigtigt, at man fjerner alt det skidt, som har sat sig fast rundt om her, fordi det er blevet kørt med op. Når det er rent, som det her hjul er lige nu, så sætter vi den ind igen på Loverts side, lige så stille her. Vi lukker, trykker ned og skubber tilbage. Så er den låst. Sætter pladen ind igen, og kan nu på samme måde med den her mekanisme sætte den fast igen. Det er selvfølgelig vigtigt, at man husker at gøre det på begge sider af Lovert. Her er det helt samme princip. Og vi åbner, så kan man åbne, tage hjulet ud og rense, lukker igen, skubber ned og skubber tilbage. Det var alt, hvad vi lige havde for den her gang. Hvis I har nogle spørgsmål, også om rengøring eller andet, så er I hjertens velkommen til at kontakte os. Tak fordi I så med.